ser på mit tv. Jeg sabber lidt omkring, ved ikke helt hvad jeg skal se. Tankerne de flyver rundt med ting jeg ikke forstår. Hvordan man jorden den blev skabt, det tog sikkert mange år. Har du tænkt på mig, hvor finder jeg svar? Mens jeg sabber rundt, så ser jeg velkommen til GPS. Jeg hedder Dorte, og hver gang i GPS, der hører vi en historie fra Bibelen. I dag, der skal du høre en historie om to brødre, der ikke altid var lige gode venner. Men først, så skal du møde Molly og Viggo, og de er heldigvis næsten altid gode venner. Hej Viggo. Hvad laver du? Hej Molly. Er du ved at reparere noget? Ja, det er min mors vækkeur. Jeg er næsten færdig. Prøv at se. Det opdager hun da aldrig, vel? Hvad har du lavet? Jeg har undervist min bror Lille Otto. Han har nemlig brug for at lære mange ting. Jeg er jo hans storebror, så det må være mig, der skal gøre det. Hvad har du lært ham om? Og hvorfor skulle du bruge et vækkeur? I skolen har vi lært om tyndeloven. Altså, at alt falder ned og bliver tiltrukket i jorden. Så skulle jeg bare vise Lille Otto, at det var rigtigt. Alt falder ned og bliver tiltrukket i jorden. Så stillede jeg mig op på bordet, slap væk ud, og så nu sidder jeg her. Det havde måske været lidt bedre at bruge en bold eller sådan noget. Du har nok ret. Men på den anden side, så tror jeg aldrig, at Lille Otto glipper tyndeloven. Tror du ikke, at det er bedre, at du bare fortæller din mor, hvad der er sket, i stedet for at prøve at snyde hende? Jeg tør ikke. Hvorfor ikke? Hun er da meget sød. Jeg er bare så træt altid at blive skældt ud. Det er jo ikke, fordi jeg ønsker at ødelægge tingene. Det sker bare. Lige nu har det allersjovest. Det ved jeg godt, Viggo. Det tror jeg også, din mor ved. Og hun elsker dig jo. Sig dog bare sandheden. Det går alligevel altid galt, når man prøver at snyde, synes jeg. Molly, det lyder som om, du har prøvet at snyde. Det vil jeg gerne høre mere om. Hvad er det lavet? Nej, jeg... Det er altså... Det kan jeg ikke lige huske. Men jeg tror altså bare, det er sådan noget, der altid ender galt, hvis man ikke indrømmer det. Nå jo. Kan du huske, hvor dårlig samvittighed jeg havde, dengang jeg havde hældt mælk ud over Sofies maleri, og læreren troede, at det var et uheld? Ja, det kan jeg. Måske har du ret, men jeg synes at selv, det her vækkeur er blevet ret flot. Så, nu gider jeg altså ikke tænke mere på det. Har du ikke lyst til at spille et spil med mig? Jeg har lige øvet mig lidt på Ludo. Jo, jeg elsker at spille. Okay. GPS viser vejen, du søger. Her i GPS, der har vi hørt en masse om Abraham. Han fik en søn, der hed Isak, og Isak blev gift med Rebekka. Sammen der fik de to børn, og nu skal du høre Martin fortælle om, hvordan det gik med dem. GPS. For cirka 4.000 år siden, der var der et land, som var helt særligt udvalgt af Gud. For han havde nemlig særlige planer med det. Og i det her land, der var det ikke kun landet, der var noget særligt, men det var faktisk også nogle bestemte familier og nogle bestemte mennesker. Og en af de helt særlige mennesker, som var udvalgt af Gud, det var en person, der hed Isak. Og Isak var gift med Rebekka, og Isak og Rebekka havde to sønner, nemlig Jakob og Esau. Og Jakob og Esau, det er dem, som den her historie den handler om. Esau, han var den ældste af brødrene. Og han var sådan en stor og stærk type, og han havde meget hår, og han havde meget skæg, og han havde rigtig meget hår på sine arme, på sine ben, over det hele, så var han sådan stor, robust og meget behåret. Og så var der den anden bror, han hed Jakob. Og Jakob, han havde ikke så meget skæg, og han var helt glat på armene. Og han var rigtig glad for at lave mad. Esau, han var den store, han ville gerne ud på jagt og fange dyr, og skyde med buer og pil og sådan noget. Og Jakob, han ville egentlig bare gerne stå og lave mad. Esau var den ældste, for de var nemlig tvillinger, men Esau var lige et par minutter ældre end Jakob. Og det betød, at den dag, hvor at deres far, Isak, han skulle dø, så var det Esau, der var den næste, der skulle få den her særlige udvælgelse fra Gud videre.
I dag der er Esau på jagt. Han er ude i skoven, og han har været ude at fange dyr. Han kommer hjem om aftenen, og han er træt, og han er sulten, og han har bare brug for at slappe rigtig meget af. Så han går ind i køkkenet og har brug for at sidde ned et eller andet sted. Og så lugter han et eller andet. Han kan mærke, at der er et eller andet. Han kan dufte mad. Og inde i køkkenet, der står Jakob faktisk og er i gang med at lave mad. Så han går hen til Jakob, og så siger han, Jakob, jeg skal have noget af det der mad, for jeg er simpelthen så træt, og jeg har været afsted hele dagen. Jeg har brug for at få noget af det der mad lige nu. Kan du give det til mig lige nu? Og Jakob, han kigger på ham og siger, det var egentlig ikke til dig, at jeg havde tænkt, at det her mad skulle være. Og så er det, Jakob kommer i tanke om en ting. Han kom i tanke om, at det var jo hans bror, der var ældst, og derfor havde han førstefødselsretten. Det betyder, at han var ældst. Og så var det Esau, som var ham, der i virkeligheden skulle have alt det gode videre fra Gud, at han var særlig udvalgt, og det kunne Jakob godt tænke sig, selvom han var den yngste. Så han skyndte sig at sige til Esau, du må gerne få min mad, men hvis du får min mad, så vil jeg have din førstefødselsret, og så vil jeg have lov til at få alt det gode fra far. Og Esau, han var bare træt og sulten og sagde, ja, du skal nok få min førstefødselsret, så hvis jeg bare får det der mad, så gik han i gang med at spise, og Jakob, han var glad. På et tidspunkt, så er det sådan, at Isak, deres far, han er blevet rigtig gammel og træt. Han er næsten blind. Og nu er det tid til, at han skal give en velsignelse videre med sin udvælgelse fra Gud videre til sin søn. Og han ved ikke noget om det her med Jakob og Esau og førstefødselsretten. Så han kalder Esau ind og siger, Esau, min dreng, kom ind til din far. Det er tid nu til, at jeg skal give dig din velsignelse. Gå ud og skyd mig et rigtig dejligt dyr. Og så kom tilbage med det til mig, så spiser jeg det, og så skal jeg velsigne dig bagefter. Esau går afsted, men Rebekka, Isak og Jakobs mor, står ved siden af og har hørt det her, og så får hun en rigtig god idé. Og den vil jeg fortælle jer om lige om lidt. Jeg ved, hvad det var for en idé, Rebekka hun havde fået. Der står faktisk i Bibelen, at før en børnene blev født, der havde Gud talt til Rebekka og fortalt hende, at når børnene engang var blevet store, så ville det faktisk være Jakob, der kom til at styre familien, og ikke Esau. Esau var egentlig den ældste, og dengang så var det normalt den ældste, der styrede familien. Men Gud havde altså sagt, at han havde en anden plan, og Gud han har jo gode planer. Gud han har også gode planer for dig, og det skal du høre en sang om nu. Den handler om, at Gud har gode planer med alt, hvad han har skabt, og også med dig. Nu skal jeg fortælle dig en hemmelighed. Eller er det måske noget, du allerede ved? Før alt blev til, så var der ingenting. Kun treenighedens Gud, der satte alt i sving. Ud af ingenting, så kom der en himmel og en jord. Han talte, og det skete på hans ord. Han skabte alle planter. Mennesker i sit billede, unik naturligvis. For alting blev til, så var der tænkt på dig. Du kan sige, hvad du vil, ham Gud er bare for sig. Spørger du Gud, så får du rent besked. Han skabte os med evner og personlighed. Gud skaber hver er sit med energi. Han satte alt på rette plads og blæste ånden i. For alt på denne jord har han lagt en plan. Der er ikke noget, der mangler. Han Gud er bare sen. Du kan stole trygt på ham, for han vil lede dig. Bibelens ord vil vise dig på vej. Han har altid tid til dig.
Jeg har før fortalt dig om den hjemmeside, vi har på www.opdagnyt.dk. Her der kan du lære meget om Gud, og du kan spille spil og gøre forskellige ting. En af de ting, du kan lære derinde, det er, at Gud han har gode planer for dig. Gud havde også gode planer for Jakob og Esau, men vil de følge hans planer? Prøv en gang at høre, hvad Martin fortæller. Nu er Esau blevet sendt ud i skoven af sin far for at fange et dyr, lave noget mad, komme ind til sin far og få velsignelsen som Guds udvalgte. Og Rebekka, Esau og Jakobs mor har stået ved døren og lyttet, og hun får en god idé. For desværre så er det sådan med Rebekka, at hun bedst kunne lide Jakob. Og sådan må det jo helst ikke være for en mor, at hun bedst kan lide en af sine sønner. Men hun kunne bedst lide Jakob, og derfor går hun hen til Jakob og fortæller ham, hvad hun har hørt, og siger, nu skal du skynde dig, for måske kan du nå at snige dig ind før Esau og få din fars velsignelse. Jakob han går med til ideen, så han skynder sig ud i stallen, og han får fat i et dyr, et gedekid, skynder sig ind, slagter det, og begynder at tilberede det sammen med sin mor, så han kan komme først ind og give noget mad til sin far, og så få velsignelsen fra Isak, sin far. Og mens han går og laver det her mad, så går han og overvejer. Hvad hvis nu? Nej, min far han kan nok ikke se, at jeg er den forkerte søn, men hvad hvis nu? Hvad hvis nu han kommer til at mærke på min arm eller et eller andet, så kan han jo mærke, at jeg er helt glat på armen, og jeg ikke er Esau, og at jeg ikke har hår ud over det hele. Og mens han går og laver maden, så tager han et stykke skind fra et af gedekidene, og så tager han det med i lommen. Fordi han tænker, måske føles det her gedekid en lille bitte smule, ligesom Esau gør på armene. Og han går og laver mad, og han kigger hele tiden ud af døren for at se, hvornår kommer Esau tilbage. For han ved, at han skal skynde sig, for hvis Esau er heldig og fanger et dyr hurtigt og kommer hurtigt tilbage, så når han det ikke. Så derfor bliver han nødt til at være hurtig. Og heldigvis så er han god til at lave mad, og hans mor hjælper. Så derfor bliver de hurtigt færdige med noget mad, og så er han klar til at gå ind til sin far Isak og lade som om, at han i virkeligheden er sin storebror Esau. Så Jakob tager al maden, går ind ad døren og siger til sin far, Så far, nu er jeg din søn Esau, og jeg er kommet tilbage med det mad, som jeg skulle komme med, så jeg kan få din velsignelse. Og Isak opdager heldigvis ikke noget endnu og siger, kom ind for min søn, kom herhen med det mad, lad mig smage på det mad. Jeg kan ikke se det, du må komme med og give det til mig i mine hænder. Og Jakob går hen og sætter maden til sin far, han spiser det. Og efter han har spist noget tid, og Jakob sidder og kigger ud af vinduet og ud af døren for at se, hvornår Esau skulle dukke op mellem træerne ude for skoven. Så endelig er Isak færdig med at spise, lægger sine hænder på Jakob. Og lige da han skal til at give velsignelsen, så siger Isak, min søn, jeg bliver nødt til lige at mærke på din arm, om det nu også er dig. Og det løber koldt ned ryggen på Jakob. Så han skynder sig at finde skindet frem, lægger det på sin arm. Og så skal Isak mærke på armen. Og Isak mærker på armen. Og Jakob venter i spænding. Og heldigvis så siger Isak, nu kan jeg mærke, at det er dig, min søn. Og så velsigner han ham og siger, nu er du den næste Guds udvalgte. Nu skal du fortsætte det, som jeg har gjort efter min død. Og det er sådan, det gik til, at det ikke blev storebroren Esau, som fik Guds velsignelse, men at det blev lillebroren Jakob, som fik Guds velsignelse. GPS viser vejen, du søger. Sikke nåd. Jakob han snød for at få Guds velsignelse. At få Guds velsignelse betyder at få hjælp til, at det skal gå en godt. Og Jakob troede altså, at han havde brug for at snyde for, at det skulle gå ham godt. Men sådan er det ikke. Gud han kan sagtens gøre noget godt for os, selvom vi ikke snyder. Faktisk er det nok den bedste måde ikke at snyde. Gud han har jo gode planer for os, og Gud han havde også gode planer for Jakob. Man behøver ikke at snyde for, at det skal gå en godt. Men hvad med Viggo? Før der prøvede han jo at snyde for at skjule, hvad der nu er sket med hans mors vækkeur. Lad os prøve en gang at se, hvordan det går med det. Der slår vi sådan 6 igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg tror, hvis du vinder. Jeg plejer ellers næsten altid at vinde, når vi spiller.
Det er, fordi jeg øvede mig sammen med min storebror. Han har lært mig en hel masse om at spille. Nå, jeg slog en 3'er. 1, 2, 3. Oh, der slog jeg vist en 6'er igen. Så lander jeg lige på en stjerne. Bum, bum. Det var da kun en 1'er. Ja, okay. Sig mig, snyder du, Viggo? Nej, jeg kigger bare forkert. Snyder du, Viggo? Hvad mener du? Vi kan alle se lidt forkert på en terning. Hvordan kan en 1'er se ud som en 6'er? Og nu, når jeg tænker efter, hvordan er du så overhovedet kommet så langt? Held og smart hjerne. Som om. For 2 omgange siden stod du der, og nu står du her. Det er overhovedet ikke muligt. Hvad laver du? Min storebror Sigurd siger, at man gerne vil spille på den måde. Hvad? Han siger, at hvis ingen opdager det, så må man gerne snyde. Det er en del af spillet. De andre spillere kan jo bare holde bedre øje. Helt ærligt, så er det jo ikke sjovt. Jeg synes, at det har været mega sjovt at spille med dig. Ja, haha, hvor har det været sjovt. Du kunne da bare holde lidt bedre øje. Det var i hvert fald det, som min bror sagde, da jeg opdagede hans snød. Men jeg stolede på dig. Hvis man spiller et spil, hvor man må snyde, så skal man i hvert fald have aftalt det på forhånd, så alle ved det. Det sagde jeg også til Sigurd, men jeg sagde, at skulle lade være med at være så barnlig. Ej, Viggo, det er altså ikke alt, hvad andre siger, at du bare skal tro på. Sigurd Ludo kan da være lige så rigtig som Molly Ludo. Sikke noget vrøvl. Jeg synes i hvert fald, at det er ret vigtigt at være ærlig. Tænk, hvis jeg altid løj for dig og ødelagde dine ting uden at sige noget og snød dig. Man skal kunne stole på hinanden, ellers er det ikke sjovt at være sammen. Ja, okay, Molly. Det kan jeg godt se, hvad du siger. Undskyld. Skal vi ikke prøve at spille et nyt spil, så? Uden snød. Jo, det er en god idé. GPS viser vejen, du søger. Nej, man behøver ikke at snyde for at have det godt. Gud, han har jo en god plan for vores liv. Måske kan du huske, at jeg har læst et vers for dig fra Bibelen, fra Matthæus 28:20, hvor der står, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Det er Gud, der siger det. Og jeg har taget min lille kalender med her i dag. Der er rigtig mange dage i sådan en kalender. 365 dage på et år. Gud, han har en god plan for hver eneste af de her dage. Han har en god plan for dig. Også selvom det nogle gange er en dårlig dag. Der er faktisk nogle mennesker, hvis de har en dårlig dag, så tænker de, ej, jeg gider slet ikke have noget med Gud at gøre. Men det er faktisk en dårlig ting at gøre. Det er meget bedre at sige til Gud, ej Gud, nu går det mig rigtig dårligt. Vil du ikke nok være med mig og hjælpe mig? Og det vil Gud rigtig gerne. Han har nemlig en god plan for dig. Kære Gud, hvor er det godt at vide, at du har en god plan med mit liv. Nogle gange har jeg lyst til at snyde, for at det skal gå godt. Men det behøver jeg jo egentlig ikke at gøre. Jeg kan jo bare bede dig om at hjælpe mig. Det er nok en bedre idé. Tak fordi du har en god plan. Amen. Husk at tage GPS næste gang, for her skal du høre, hvad der skete, da Esau opdagede, at hans bror Jakob havde snydt ham. Du skal også møde Viggo, der har bestemt sig for at stikke af hjemmefra. Kan Molly nå at stoppe ham? Glæd dig til det næste afsnit af GPS. Hvor er det rart at vide, der er en, der elsker mig. Ja, han er altid hos mig, selv når man kvarer sig. Han lytter, når jeg beder, og når dagen den er grå, så smiler han og viser mig den vej, som jeg skal gå.